God dag derude. Mit navn er Karan herinde for Autodude. I dag skal vi have vi fat i en glasforsegling for G-Technic One. Den hedder Smart Glass Clear Vision. Det er jo en virkelig, virkelig effektiv glasforsegling for selve G-Technic. Den har op til 2 års holdbarhed. Man har en virkelig, virkelig god vandafvisningseffekt. Så det der med i den her pakke, når man bestiller den, det er i første omgang, så har vi lige den her. Har vi selve produktet, som glasforseglingen. Der ligger den lige her. Og så har vi den her, som hedder en residue remover, som selvfølgelig påfører inden. Selvfølgelig skal den være helt ren, selve roen, inden man påfører selve glasforseglingen. Og udover det, så er der også de her pads, som man skal anvende til at kunne påføre selve glasforseglingen. Og det er vigtigt, at man gør det flere gange i flere lag, for at få den maksimale effekt. Så smæk ud og kig på det, hvis du vil have en glasforsegling af høj kvalitet. Der har vi begge flasker, som følger med, og selvfølgelig også de her pads. Og udover det er der også en instruktion, som man kan kigge på, hvis man har behov for det.